Som I jo kan se, så er maden, som I nu rødder væk. Og musikken kæmper for at stille op omme bagved. Men der er stadig ikke flere, der vil sige noget. Så derfor går vi ikke til at fuld i gang med at få sagt og vist noget mere. Og den første, der vil på, det er Julie. Så værsgo, Julie. Følgelig vil jeg da først sige, hej morfar, så er det dejligt, det har I har fået lavet. Især dig, for at du mest er der stået på det. Og så vil jeg sige, for Jonas, at jeg ville rigtig gerne have stået her også og sagt nu, men det kan han ikke. Så det skulle jeg lige sige for ham, og selvfølgelig er det, skal jeg rigtig højt. Men så vil jeg også gerne sige noget til jer. Jeg vil rigtig gerne sige mange tak for det første. Jeg kan ikke sige, det var lidt, jeg skulle være her. Så jeg kan vist ikke rigtig sige andet tak. Og selvom jeg engang ved, at jeg skal engang komme til at sige, at jeg vil ønske, at jeg ikke var her. Men det var som sagt de hårde tider, jeg havde. Men jeg kom igennem dem, fordi jeg havde jer. Havde I ikke været der, havde jeg nok givet op. Og selvom du og jeg før kan komme, går du kun lige op og tops en gang imellem. Og slægt er nok lidt min far på. De spørger også, hvem ligner jeg mest, min far eller min mor? Ingen kan svare mig helt korrekt. Jeg har lidt for meget af begge ligner. Og jeg klager ikke. Jeg er rigtig glad for, at jeg har jer som forældre. Jeg kan bestemt ikke klage. Men sidst så vil jeg gerne vise jer, hvordan mig og Jonas, vores liv, har været sammen med jer. Det vil jeg vise jer herovre om lidt. Thank you.